Her strikker jeg snoning med en hjælpepind, og jeg bruger sådan en snoningspind, hvor maskerne, der skal sidde i hvil, kommer til at sidde her, og så kommer snoningspinden til ligesom at sidde lodret i mit arbejde. Jeg strikker hen til der, hvor min snoning skal være. Nu tager jeg så min snoningspind, og så sætter jeg 2 masker i hvil. Her har jeg 4 masker, min snoning skal gå over. Så der sætter jeg 2 masker i hvil. Jeg tager de 2 første, og så prøver jeg at sætte dem her foran. Så strikker jeg først 3. og 4. maske af min snoning. Så tager jeg snoningspinden op, bruger den som strikkepind, og så strikker jeg de 2, der sad i hvil. Og så kan I se, at der er en snoning, og den her snoning er drejet mod venstre. For jeg satte mine masker i hvil foran arbejdet. Nu prøver jeg at lave en, der drejer til højre. Strikker mine 2 vrang. Tager min hjælpepind. Sætter 2 masker af. Og nu sætter jeg så min hjælpepind bag ved arbejdet. Så den hænger bag ved min strikketråd. Og nu strikker jeg så 3. og 4. maske. Nu tager jeg hjælpepinden op igen. Bruger den som strikkepind. Og strikker dem. Og så kan I se, at nu drejer min snoning mod højre, og det gjorde jeg ved at sætte mine masker i hvil bag ved arbejdet. Her kan I så se, at jeg har fortsat mine snoninger. På de 2 første snoninger har jeg 3 pinde imellem, det vil sige, at jeg har lavet snoning på hver 4. pind, så de er lidt tætte. Herover har jeg 5 pinde imellem, det vil sige, at jeg har lavet snoning på hver 6. pind. Og sådan kan man altså gøre, som man synes, hvor tæt man vil have snoningerne til at ligge. Når man strikker fra vrangsiden, når man laver snoninger, så strikker man vrang henover der, hvor en snoning er.